Hallo folkens, velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som der er Mr. Forsing, og jeg vil gerne lige fortælle noget. Så efter introen, så hører jeg mere om det her, der hedder Indiepark. Whoop fucking whoop, lad os se at komme i gang. Som mange andre YouTubere, der er jeg simpelthen også blevet inviteret til det her NL-party, og det glæder jeg mig virkelig utrolig meget til. Og ja, jeg har lige siddet åben her, og jeg har lige sådan nogle basis ting, jeg lige vil fortælle jer. Og så når vi sådan kommer og lakker mod inden, så vil jeg simpelthen nævne, hvem det er, der kommer til den af de her YouTubere, som de har offentliggjort lige nu. Jeps. Men i hvert fald. Boom. NL Party det bliver afholdt i Nordsjælland ved Farum Arena. Det ligger sjovt nok i Farum. Og det foregår simpelthen fra den 17. april til den 20. april. Prisen indtil den 19. februar den er på 365 kroner. Billetprisen fra den 20. februar den er så på 450 kroner. Og billetter i døren, når det er sådan, det starter, det er simpelthen på 500 kroner. Men så skal du altså også keep in mind, at det er simpelthen, altså det er jo ikke kun 2 dage eller noget, det er hele 3 dage, og de har virkelig rigtig mange konkurrencer, og ja, der kommer også en expo, sovesal, et sted, hvor du kan spille, og så går jeg vel også ud fra, at der er nogle ting udenfor, så man kan lige få noget luft og se noget andet. Sådan her. Og min oplevelse af LAN parties, de er altså kun gode. Hvis det er sådan, at du sidder meget og snakker og spiller i hverdagen med nogle faste folk, så kan jeg kun anbefale at tage dem under armen og så komme og mødes IRL til sådan et event her, fordi at det er pissefedt. Det er offentligt, så det er ikke fordi, det er sådan særlig farligt eller noget. Der er nogle rigtig gode, altså nogle rigtig professionelle mennesker, der sørger for, at det hele er i orden med crew og alt det der, som der kun er der for, at dig som gæst simpelthen får en fantastisk oplevelse af det. Og det er første gang, de afholder det her, og de har altså plads til 1000 mennesker, så det må man virkelig tage hatten af for. Men i hvert fald, det starter torsdag den 17. og slutter søndag den 20. Og nogle af de YouTubere, der kommer rigtig mange YouTubere nemlig, så hvis der er sådan, at du har lyst til at se dem, måske få en snak med dem en dag, måske en dag en autograf, så er I mere end velkommen til at møde op i hvert fald. Men ja, hvem er det så, der kommer? Skal vi få det lavet her? Boom. Jeg nævner simpelthen bare op i flæng, og det er simpelthen taget efter den 26.1. fra deres hjemmeside af, så jeg håber, jeg ved ikke om der bliver tilføjet for flere, men det her det er i hvert fald, som den ser ud lige nu, som jeg sidder her. Judicore, Dildimus, Jens Forum, P-Dog, Potter XD, Mr. Forsing, GXP Gaming, Benny One, Buster Toast, Captain John John DK, Forum, Sebot, Stupid Ågaard, Lasse med Hatten, Frosty, Sophie, Sofie med Vingerne, Son Michael, Birkuala, Fisken TV, Sofie Nico Deso, jeg undskylder, hvis det ikke er udtalt på rigtigt, Gaming Frosty, Benjamin Jønsson og Spilministeriet. Det er i hvert fald nogle af dem, du kan møde til det her NL Party, så tag og tjek deres hjemmeside ud. Og så ses vi i Farum den 17. april. Indtil næste gang, folkens. Hej hej.